Runde 4. Det er runde 4. Hvad står der for dig, mand? Simon, du vinder de 2 sidste. Det gør Christian. Få gerne med dig. Jeg fucking vinder! Gå tilbage på din plads. Gå tilbage på din plads. Hvad er der med dig? Kom så tøser. Død, mand. 3, 2, 1. Ding, ding! Christian. Oj, oj! Kom så, Simon. Simon, kom så. Kom så. Hvem er det, der snakker? Og Christian har vundet. Det er det, Julia, mand! Det er det! Skal vi... Jeg træner os. Her. Giv min hånd, mand. Hallo, okay? Simon, er du okay? Ja, den var lige nede på ribben, mand. Den er meget sådan, det var. Okay, det var der med grunden. okay. Hallo, skal vi sige, den sidste runde, der filmer vi ikke, så er det mig og Simon mod Christian og Esben. Nej, mand. Okay, vi tager en runde. Vi slår dem bare 2 på 1. Vi tager en runde til allersidst, hvor det er mig. Nej, man gider ikke. Nej. Christian, kan du flere runder efter det her? Kom nu, vi tager sidste runde. Vi gik ind til rugflåden. Hallo? Det er sidste runde. Hvad runde er det? Det er runde 4! 5. Jorden! Simon, hvad runde er det? Det er runde 5. Fuck, hvor er du dygtig. 3, 2, 1, kom der! Simon, løb! Tag så. Nå, kom. Husk, hvad jeg fortalte dig. Husk, hvad jeg fortalte dig! Han kom ud. Wow, vi stopper, det er gået op. Og Christian, han binder lige sit snørbånd i en... En lang video, hvis du kommer til det. Og vi stopper det gå op. Og vi har det snart bundet. Så tager vi et kort interview med Esben Friis Sørensen. Hej, jeg hedder Esben. Og vi står ved roklubben i Randers. Det er min coach der. Og vi skal til at se græsfighting. Runde 5. Græsfighting! Og det er græs, vi slår sig på. Kom. 3, 2, 1. Ding, ding! Pas nu på fliserne. Ja, fuck dem. Slå ikke så hårdt. Du skal bare dø. Det er ikke bare, de gør. Det er sgu din fede vægt, så. Du skal lade dommeren med ikke røre. Du skal tage et kom for tæt på dommeren. Kom så. Hvad er det, du får? Du får bare et klask. Hallo, I skal ikke komme så tæt på. Og I skal tættere på hinanden. Kom der! Nej, ikke. Ja. Øj! Christian, tag en spil, Simon! Nej! Simon, Ja! den der kan du godt tage. Bare tag hans ansigt. Ja! Tag hans ansigt. Er vi ikke? Ja! Klarer du en Christian? Jeg er næste blod. Væk. Føles det godt med det samme? Det skal bare fordi du snottede. Nej, man, det føles dem som næste blod. Nå, tilbage. Okay. Det var lige sådan en pause. Bare tag hans ansigt. Okay, ja. Christian! Okay, fordi Simon er ved at tage, så hopper jeg på Christian. Gør ikke. Jeg filmer dig. Christian! Det er fedt. Ja. Nu har jeg min hænder sådan, at man lige var bræk. Græsfight vinder! 2010! Hvad er det, vi siger? Det er Coach Junior! Og DG! Og træner! Og junior-træneren! Kan du kysse mit sko? Skal du have fundet?